Nej, så må du køre den anden. Har de også tænkt mig, smarte? Jamen, din lille luder. For satan, mand. Jeg står mig i gang med at skrive politiansøgning, og så bliver jeg kidnappet, mand. Bro, hvad fuck laver du? Ja, det må du undskylde. Okay, altså hej. En fucking bums. En ned. 200. Fuck. Hallo, chaufføren er nede. Hold i din kæft og stille over for os, ikke også? Ja, stil dig derovre, mand. Gør som der bliver sagt. Stil over til din ene mand. Ham her. Hvor er FK herovre? Hey. Hvad helvede foregår der her? Rolig. For satan, mand. Jeg står mig i gang med at skrive politiansøgning, og så bliver jeg kidnappet, mand. Men det kan du jo gøre imens du er kidnappet. Ja, det er fint nok. Kan du ikke tage min deagle, hvis du skal røve en bank? Jeg har nemlig en deagle på mig. Tjekker de dig, eller hvad? Ja, det gør det sgu nok egentlig. Det gider jeg ikke. Og den giver du ikke, eller hvad? Nej, jeg har selv pistol. Nå, men så lad mig lige det mindste ødelægge. Nej. Det er sgu da det mindste, du kunne gøre. Nej, jeg tager den bare lige. Tak. Bare lige sæt dig ned her. Ja, det gør jeg lige. Hvis jeg ikke sparer, så er det fordi, jeg lige skriver den ansøgning. Joke. Hvor der røver en ved Midtby. Jo, what's up? Og vil du gerne være gidsel? Ja, det er min kammerat, den her. Nå. Tager mig lige ud af strips. Nej, det går nok. Jo, Nej, det går nok. jeg kan ikke lide at være Jo, strips. i realiteten kan du ikke lige tage os ud af strips, fordi at hvis politiet alligevel ikke kommer, så sidder vi egentlig bare her. Jo, hvis de ikke kommer, så kan jeg godt. Tak. Det kommer ikke. Ja, hallo? Jeg vil kidnappet. Så hvad laver jeg? Vi er Hallo, må jeg ikke være med? Må jeg ikke være med i Banditos? Nej, I er sådan lidt på vores område. Hvad er det for en pistol, du har der? Er vi på jeres område? Ja. Det er en bank, det her spasser. Yep, hele der, det er vores område. Små Jeg skulle da- Små banditos, mand! Ja, I kommer fri, ring. Politiet, de kommer alligevel ikke. Hvad fanden laver Roblox-krigeren? Nej, pas du på. Hallo? Frikas AP. Holy shit, der er meet op her. Ja, ved dem. Hallo, grøv. Skal du bare have 10 eller? Kan du ikke bande? Kan du ikke se det der? Hvad fanden laver de? Hvad, ham der Bob the Bill? Please. Nej, hvorfor? Sig det mig grund lige nu! Det er ikke til irriterende at være død. Det er derfor. Vi er i bandekrig, Så gutter, må jeg ikke lige være med i mafiaen? Hallo, drenge, jeg søger noget fællesskab. Hvem fanden er du? Jeg er Jens. Jeg skal lige være med i nogle af jeres bander. Må jeg ikke lige være med, drengen? Nej. Jo, kom on, nu står jeg allerede. Nej. Men det er sgu da ikke mit problem. Hallo, Pablo Escobar, lad mig lige være med. Nej. Nej, kom nu. Går jeg bare igen? Ja. Bare, ja, godt, bare. Altså. Rolig. Ja, jeg kan ikke køre den her vej. Nej, så må du køre den anden. Har de også tænkt mig, smarte? Jamen, din lille luder. Fuck, det var afret det der. Nej, jeg siger fandme bare, jeg er med i Banditos. Jeg skifter det fandme lige hurtigt tøj. I sådan her, kommer hvad det her. Ja, hun siger, hun ser en Banditos. Hallo, det er fejler AP. Det er fuldstændig du kan ikke gøre noget. Det er hele ejertiden, det der. Ja. Ja, det gør du bare. Det er fejler AP, kan jeg få rive? Eller jeg skal nok gå nu, jeg har aldrig været her før. Bro, hvad fuck laver du? Ja, det må du undskylde. Okay, altså hej. En fucking bums. Hold din kæft. Hold din kæft selv. Og hallo, hop lige ind. Ja. Kan vi lige køre til hospitalet? Ja, det kan vi godt. Det skal du bare have permband. Ej, lad være, gutter. Du har permband. Nej. Så kører du rundt med en båd om. En båd, eller? Nej, så kører jeg ikke rundt med båd. Hold din Ja. kæft. Bro, du er en Pokémon. Hold din kæft med dig, Pokémon. Hallo, skal vi race for 2 mil? Nej,
Nej, tak. Hold kæft. Hallo, skal vi ikke race for 2 millioner? Hvor laver du? Jeg kan ikke se det fejler, P. Skal du se fælder pis? Så er der bare den. Ja, det kan vi sætte med godt. Okay, Det er en aftale. hvorhenne? Hvor skal vi race hen? Men vi fyrer bare, altså ryk dig lige. Ja, jeg tager lige et forspring. Okay, er det ikke bare, Listen, Indtil du vi ved, kommer ned for enden af broen dernede. okay, 3, 2, 1, nu. Nej, hvor er du en fucking... Nej, hvor er du en fucking idiot. Nej, kør væk! Kør væk! Kør nu væk! Hvad laver du? Ja, jeg har ikke nogen penge. Hvad fuck? Hov. Er det dig, eller? Ja, det var vist mig, tror jeg. Det var det vist, det der. Har du callet admin? Ja, Jeg vil for hjælpe 5 med. år siden måske. Fuck dig selv. Du rammer ikke så godt. Nej, du. Du rammer virkelig ikke særlig godt. Så fik du mig. Jeg skal fandme være med i en bande. Ja, vil du gerne være med? Ja, selvfølgelig. Åh, gutter, lad mig lige join LTF. Jeg er hård gangster. Faktisk opvokset på den der blok her. Ja, det er fint. Men Det så ved tag på radio 3. Men jeg smider bare ud i 7 søs. Bro. Ja, Jeg fejler, Perik. Altså, kan vi ikke gå i krig mod nogen? Ja, bro, det er lige præcis det der mener. Fuck af med dig, mand. Tak pænt. Hallo, du skal ikke spille smart nu, mand. Undskyld. Vi nu over. Ja, det er jo godt nok. Du skal ikke. Altså, hvor ligger den der seje t-shirt henne? Den ligger i starten og så. Jeg har været over på hovedet nu, chef. Sindssygt. Kom. Dreng, vi skal knippe Banditos. Ja, Lad os det. Fuck Banditos. det bliver bare lidt... Det er lidt gay at Bare lige knippe. tage et møde med dem, og så sige, vi vil have alle deres zoner, eller vi smadrer dem. Ja, lad os gøre det. Robin, Vi det der fuck ser dem, de skud i fucking dem, irriterende. og så fucking for de arrival eller fucking start Ja, igen, ja, og det så har flytter de. det er en præcis start, for han er fucking irriterende, han er min fan, men han bliver ved med at tippe hen til mig og sige, Gutter, det er jer, der er mine fans. hold din Okay, kæft. Jeg modder ikke for helvede. Dreng, han måtte ikke med. Du sidder og siger, du kan se. Nej, det var et gæt for helvede. Og du sidder og trækker en AP ud af røghullet. Bro, jeg har haft den her langt. Jeg Det synes jeg lootede også er en. lidt sos. Jeg Det lootede synes jeg en. også er lidt sos. Rooted. Jeg lootede en. Okay. Fik det fejler, Peter. Nej, han står bare med filer. Okay, men- Så fik han også Fuck, lige jeg fik armor på. revive. Han fik Øj, revive, simpelthen. Bare lige sådan der. Han skyder de, skyder de. Ja, de skyder, bare skyder. Fuck, det er det. Og bare knip. Fuck, det er sick med det her. gutter, lad os fange dem. Hvad er det for nogle, Lad os lige rocker, vente der og kører i håbe på, biler, drenge? Ja, sådan nogle sindssyge Lad nok os lige se, om våbenhandleren det kommer om lidt. Altså, der kommer nogen herude. Jeg ved ikke, hvem er det der? Jeg ved ikke, om det er de der våbenhandler, for det kan også godt være de der våbenhandler, der kommer for at Våbenhandleren, de kommer i sådan en eller anden skudsikker bil med en kanon på taget. Fuck, jeg står dårligt herude. Der Shit. løber nogen herom. Lad os Skal vi ikke bare skyde dem? Nej, er du dum? Det er bare decent. Jo, de skyder på os. Jeg har dig! Jeg er død. Ja, tak. Ja, tak. Kan man ikke se PR på en eller anden måde? Det er ikke banditter. Drenge, hjælp mig lige, jeg ligger herude i busken og krasser. Hvem er det der bærer sig? Og guard-motor det hele. I et lort til rammen. Ej, kom ind. Hallo, der, kom ind. Goddag med det sidder foran. Hallo, der kommer nogen nu. Der kommer nogen. Hallo. Hallo? Jeg tager det der er det våbenhandler, ikke skyd. Ja, kom ind. Det er rimelig meget våbenhandler. Er det dem, Nu vil vi Jeg holder lige her. Ja, så nogle rimelig sindssyge våben, eller det her, drenge. Vi lagt dem. Skal vi bare holde dem, og så er det tage deres våben, eller hvad?
Nej, fordi så bliver vi nok uvenner med dem. Ja, så 3 AK. Nej, 4. Vi skal være kampklar. Og en pump. Nej, har jeg råd til det? Nu spørger jeg bare lige, har jeg råd til det? 4 Ja, AK's, det har vi. bror. 4 AK's. 4 AK. Ser vi fattige ud, eller hvad? Ser vi fattige ud, Det eller gør hvad? det. Ja, må vi ikke have på prisen? Ja. Altså selvfølgelig, det er dyrt, men vi kan godt lige sætte sådan en lille fin discount på, hvis der er. Hvis I er en ny bande eller sådan noget. Ja, vi er rimelig nye, sådan meget nye. Er det gratis, Så eller nu hvad? jeg spørger jer bare lige, hvor mange penge har I? Altså, hvis vi lægger alle pengene sammen, så har 700 vi råd. millioner. Ja, omkring der. Omkring 700 millioner. Ser vi fattige ud? Ja, vi tager pis. 20 måske. Vi har råd. 30. Vi har råd. I har 40. råd. Vi har i hvert fald... Sig nu bare lige for os alle prisen, sammen så vi kan 50 finde ud af, om vi har millioner. råd. En AK koster 45. Holy shit. Det er jo... Jeg har spurgt en våbenhandler tidligere, der kostede den 25. Det var også en eller anden i sort tøj. Så det ved jeg ikke lige. Der er ikke andre våbenhandler noget. Nå, med 45, og hvor meget for en pump shotgun? Hvorfor skal det, jeg skal ikke Altså, have noget, det er jo normalprisen på en AK, men hvis der vi siger, at I skal have 4, kan vi godt Ja. sætte den ned på Mængderabat. 20. Eller må jeg ikke få ejerdrink? Spørgsmål hurtigt. Har vi 50 Nej. mil? Ja, jeg har 50. Ring bare roligt. Må jeg godt blive Jeg kan- medejer? Nej. Okay. det må du fandme undskylde. Det er min fejl. Hvad fanden laver du? Hvad fuck? Hvad der? Nej, hvad der? Hvis du går over til ham derovre i jakkesættet, der er derovre. Hvad der? Nej, hvad der? Det er okay. Hallo, styr jer, inden jeg plukker jer begge to, mand. Styr. Hvad fuck er det for noget fis? Ja, styr jer lige. Fanden er det, hvad er det nu, man åbner den der skide... Den der, jeg ved ikke, hvordan man åbner emo. Så nu er det skide voice change, jeg har. Det er et screenshot. Altså, skulle vi finde de der skide banditter der, eller hvad? Godmorgen. Selvom det ikke er morgen. Det må til, jeg vil bare lige sige, at idioten havde fucket sin mic på en eller anden måde op. Men den går tilbage igen om ikke så længe. Men det var lige... Idioten fuckede sin mic op, så... Yes! Hvem vil kunne drift sådan her, for jeg skal lige en tanke. Nu skal du også kunne booste bilen, Jens. Den er allerede boostet. Nej, det er den ikke. Er den bare så hurtigt? Den var sgu ikke så hurtigt, da jeg kørte i den før. Jeg sværger den er. Hvad, skal vi gå i krig? Skal vi lave et møde med banditter, så kan vi lave krig med os? Altså, hvad fanden laver I? Hvem vil i krig? Jeg vil gerne i krig. 100%. Er der nogen af jer, der vil i krig? 100%. Ja, godt. Hvad Hey, hedder der er den ham der? der. Ham der i neonbil, ham der. Til venstre. Wow. Kom. Ja, ham der. Der, de kører også lige der, også dem der. Skal vi poppe en stik? Ud af bil. Det er jo ikke ham for helvede. Det er jo ikke Gud, ham. bilen der plukker dig. Nej, Nej, det er ham der bag os. Det er dem, der kører. Det er dem, der kører den store bil der med Sig det, politi. for helvede. Det er den, der kører i den store bil og neonbilen. Du skal bare gennemholde dem. De har været noget at skyde. Skal vi? Vi kører op foran dem. Nej, 3, 2, 0. 2, 1, nu. Og jeg har fandme glemt aim assist. Små luder, mand. Vi har mistet en, dreng. Ja, vi skal nok til ham bagefter. Altså gutter, for den fuck er I så dårligt til at ramme, jeg kører helt op foran dem. Bare kør rundt om. Jeg er der. Jeg rammer godt, Lige foran. jeg rammer godt nu. Nu. En En ned. Ned. 200. Fuck. Eller chaufføren er nede. Fuck, jeg burde bare speede ud. Og det gør jeg fandme. Oh my god. Og vent for helvede. Prøv lige, de har fucking mange våben. Der lå, hvad Det laver er du? lidt det der, jo. Det er det. Jeg fik bare right. Hold din kæft, I må ikke loot. Ja, I lootede Hvorfor må også. vi ikke loot, bro? Du har lootet os op til flere gange, din mongol. Hvorfor Hallo? laver du dine egne regler, din lille Fuck, luder, de har mand? mange Jeg skal våben. knæppe dig, din lille luder, mand. Nej, hallo, fuck, de havde mange våben der. Holy shit. Ja, bare tag dem alle sammen. Hallo, mand. Hallo, skal I bruge våben? Hvad er der nu, bro? Nej, I må ikke loot. Hvorfor må vi ikke loot, når du har lootet mig op til flere gange? Nej, vent lige. Så vil jeg gerne lige have alle mine ting tilbage, som du har lootet mig for. Så vil jeg gerne have alle mine ting tilbage, som du har lootet mig for. 162 bomber. Jeg vil faktisk også gerne have mine ting tilbage, for du lutter også Hvorfor har du 162 Ja, pumps? du har Ja, lootet ham. os. Ja, Fucking så fuck af jegner. med dig, din fucking klam bandittersrocker, mand. Fucking Fucking lorte jegner, luder, mand. mand. Jeg skal knæppe dig, mand. Hvad så, din lille luder, mand? Fucking luder, mand. Fuck, Gør hvad mig det er vel det din aura. dreng. Ja, bare kør ind her. Det er her, det her. Eviction. Ja, kom, vi clear bare, kom, bare gå ud her, kom.
Hallo, gutter, må vi være med? Må vi ikke være med? Ja, hold lige kæft. Hold lige kæft, Nikolaj. Nej, du er ikke, du er en lille barn. Hvorfor måtte vi ikke komme til start? Hvem skyder? Det er nogen udenfor. Hallo? Hallo, kan vi ikke lige gå ind og spørge, hvorfor vi ikke må komme til at starte med? Jo, så. Det er den der udenfor, det er dem, der står helt nede på. Skal vi skyde? Nej, så væk, drenge. Altså, skal vi skyde, eller hvad sker der? Jeg er Nå, det er helt mucho, lost. det er mucho. Bandit at sige, jeg synes, I faldet lidt, men jeg er fucking ligeglad, mand. Du er en lille luder, mand. Jeg skal klippe dit ansigt. Du sidder quittet. Ja, du sidder og quitter, din lille luder, mand. Hvornår er jeg quittet? Hallo, din lille Jeg var luder. gået ned på tankstationen, hvor jeg ikke var med i LTF. Hallo, din lille luder. Jeg skal fandme smadre dig snart, mand. Hvor jeg skal derinde. Nej, altså, hvad der Hallo, din sker lille jo? luder. Jeg knipper dig snart, mand. Hold nu kæft, der er en vælge. Ja, luk røven, din lille luder, mand. Fucking luder. Tror du ikke, at Chef styrer det hele omkring, eller hvad? Hallo, er du blevet mundlarm, eller hvad? Nej. Godt, så snak din mongol. Der var også det. Var der mere? Vi har for eksempel, hvis der er nogle problemer i Vandal eller sådan noget, som vi skal have opklaret et eller andet. Noget den stil er for eksempel til, vi er meget efter banditos eller sådan noget. Hvis der er et problem der, så tager vi et møde heroppe med jeres begge bander, hvor vi... Okay, de kan bare lige blive efter så. Det bliver aldrig løst, det bliver aldrig løst. Ja, men det er fint nok. De bliver bare lige efter mødet så. Det er fint. Hold lige din kæft og stille over for os, ikke også? Ja, stil dig derovre, mand. Gør som der bliver sagt. Stil over til din ene mand. Nej, banditos, hvad sidder I på? Eller hvad tror I selv, I sidder på? Jamen altså, det... Nu er jeg sådan rimelig ny i banden. Jeg er fucking ligeglad. Hvor er din chef henne så? Jamen, han lukkede lige hurtigt øjnene. Altså, er du sprogsbasser, eller Han hvad? lukker... Ja, der har du fucking mongol. Se, hvad du sidder på, din mongol, mand. Marken, jeg er bare sej, han laver den. Så er der sgu nogle spasser derude, drenge. Jeg døde ikke engang. Jeg døde ikke. Jeg døde heller ikke, jeg har fået en hammer. Ja, det ved jeg godt. Ja, jeg er fucking kold, der er krig nu, drenge, der er krig nu. Hvad så, hvad der er krig nu? Små luder, mand. Hvad så? Hvad så, banditos, mand? Det er lige gratis våben til mig. Skal jeg lige låne deres bil? Ja, de quitter simpelthen. De sidder i combat locker, hvad er der for noget? Oh shit. Bare lige giv dig selv sådan en tryllekunstner der. Her, 1, 2, 3. Ja, det var godt det der. Fuck, jeg hader ens våben. Men det der. Det er også banditos, det er også banditos. Hallo, jeg er bare sej, svar på Discord, din hund. Skal jeg nok. Du skulle da ikke skræde til mig. Jo, det er rimelig sikkert bare. Vi venter bare på, at de kommer tilbage. Vi laver krig, eller spiller. Kom. Og jeg tænker, jeg skulle gøre det for den her video her. Tjekker lige, om de kommer. Og, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Har du svaret for det,